Det bliver det for nu. Nu giver I fandme ikke gøre mere hen. Og ekko og klang og rumklang og sådan noget. Det skal nok få bearbejdet. Jeg skal nok få styr på det. Det tænker jeg. Men det er i hvert fald ikke gået, som jeg har regnet med at håbe på. Det må jeg altid tilstå. Energien og gnisten har bare ikke været der. Det har den bare ikke. Man går i gang med gå på mod, og så gør man noget, og så går det bare skævt og galt. Og så står man i en situation, hvor man tænker, jeg gider ikke mere, jeg magter ikke mere, jeg kan ikke mere, jeg gider ikke mere. Fordi det ikke tager sig ud, ligesom man havde det inde i hovedet. Og når ting går fra det punkt til et andet punkt, end det man havde i hovedet, så er drivet og lysten der bare ikke længere. Nej. Så lige pt., så tror jeg, det bliver det her. Måske så sætter jeg, som jeg sagde tidligere, så sætter jeg nogle brædder op herop. Der. Og så lader jeg nogle skumfiduser hænge ned på nogle snorværk eller et eller andet, hvor jeg sådan nærmest forsøger at sy mig ind i et eller andet. Jeg ved det ikke. Jeg tænker stadigvæk lige over det. Men så skulle hylderne så gerne hænge der. Jeg tror heller ikke, de kommer op. Det tror jeg skis mig ikke. Jamen, jeg gider ikke have de hylder op, bare for at have dem op. Fordi, hvad gør de helt præcis visuelt? Nej, jeg vil faktisk hellere have nogle billeder op i stedet for. Nogle billeder op, som jeg selv har lavet. Det tror jeg, det bliver det. Og jeg har allerede snakket med en, hvor jeg både kunne få ramme og billede for 124 stykket. Det synes jeg, det er en meget fornuftig pris. PC'en er sat op. Og lyn er slået til, og skærmene spiller ind i langt og længe. Ej, ind i langt og længe, så lang tid tog det heller ikke. Men det var ligesom, om den ene, den ville ikke rigtig gå på den profil, den er lavet til den. Det var lidt trælst. Det kan også godt være, at der er byttet rundt på... Fordi jeg byttede rundt på... Nej, jeg har ikke byttet rundt på placeringen. Jeg er ikke sikker, om den overhovedet kan genkende dem, hvis jeg byttede plads, eller byttet rundt på kabler, eller indgang, eller et eller andet. Så måske så skulle jeg tage at kalibrere dem på ny. Men det her, det bliver sat op lige nu her. Et badeforhæng, jeg kunne tage og sætte op foran. Så det er ikke, når solen står på, så er den ikke sådan kraftig. Men igen, ved at have mørklægningsgardiner, så styrer jeg selv belysningen herhen. Det gør jeg ikke, når solen kommer og går og forsvinder. Og sådan noget. Det var simpelthen mit kreative værst på ny, der får et nyt look, og det nye look er ikke engang færdigt, og ramt overhovedet ikke der, hvor jeg vil hen. Lige nu der sidder jeg lidt og tænker på, at vi bare skulle tage og rykke det hele tilbage, hvor jeg kom fra. Fordi det havde da et meget mere spændende et eller andet over sig. Men det var faktisk grundlaget for det. Det var faktisk på grund af skrivebordet. Jeg havde skrivebordet derover stå, så jeg kunne kigge derover. Derimod så har jeg så fået den der dør der på, og det er jeg glad for. Så nu kan jeg lukke herind til, når jeg ikke gider se på, hvis det roder henne, eller der står lamper, eller jeg får gæster, eller et eller andet. Men jeg går lige stadigvæk lige og arbejder lidt med det. Den der, det tog mig også lang tid om at få det til at være præcis, som jeg gerne vil have det. Jeg tror, jeg har haft ting op og ned 3, 4, 5 gange herinde efterhånden. Og jeg er stadigvæk ikke tilfreds med udseendet, eller hvordan det er blevet. Så det kan være, at man skulle tage og lave sådan et helt skelet af træ på alle væggene rundt. Og så simpelthen beklæde dem med det her skumfidus noget.
og så samtidig putte råguld. Det kunne være en mulighed, men det skal vi ikke. Nej, det skal vi ikke. Stop, Brian, for at dele. Stop dig selv, mand. Okay. Stop. Tak fordi du så med. Det var alt for mig for denne gang i år, eller noget, nytår. Jeg ved ikke engang, hvor delen vi hen er, om det her det bliver nytår eller noget. Og kan du se mig lige nu? Det kan du nok ikke. Vi skal have noget lys over land. Lys over land. Det kom der. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Det er jo den danske brumbasse. Hold den flyvende. Bzzz.